Jeg har en aftale med en mand, der kan lære mig lige præcis, hvordan jeg vinder over min svigerfar. Og han kommer lige her. Her kommer Tom Christensen. Tom Christensen er racerkører, og faktisk er han så dygtig en racerkører, at han blandt andet har vundet det legendariske 24-timers løb i Le Mans hele 8 gange. Tom har været vild med motorsport, siden han var en lille dreng i Hobro. Nu er han en større dreng. Han bor stadig i Hobro, og han er stadig vild med motorsport. Og så siger han selv, at han elsker at køre racerbil. Jeg elsker at køre racerbil. Hej Tom. Goddag Thomas. Fedt, du vil mødes. Jamen, det er en stor fornøjelse, men jeg er lidt overrasket over, hvad du kommer kørende i. Det er min kæreste. Skal du lave lyset på den? Det har jeg faktisk ikke set, det der. Men Tom, det sidste vi mødtes, der sagde du noget om mine sko. Skoene er ikke så gode. Der har du ikke så meget føling med pedalerne. Og der vil jeg bare lige fortælle dig. Kan du se, hvad jeg er på i dag? Det ser godt ud. Altså, der er du virkelig oppe. Dem og dem, det drejer sig virkelig om at danse på pedalerne. De her, ikke? De kan danse polka hele vejen fra København i 4-5 minutter. Og du har fået mere selvtillid, kan jeg høre. Præcis. Det er dejligt. Jeg er vokset, men jeg er også kommet til dig, fordi at jeg kun har én ting tilbage. Jeg skal vinde over min svigerfar. Og jeg har brug for nogle gode råd til, hvordan jeg ligesom gør. Hvordan jeg træder i karakter som mand og racerkører og vinder over. Så du kan give mig de råd. Ja, det er ingen tvivl om. Svigerfar, ham kan du helt sikkert slå. Sådan. Men Tom, jeg vil gerne udfordre dig. Jeg er ræst. Nede på havn. Er du med på den? Det er ikke noget, jeg normalt gør, men jeg vil gerne gøre det for dig i dagens anledning. Er det rigtigt? Yes. Men kan vi så ikke tage din bil og køre derned, og så på vejen har jeg lige et par spørgsmål til dig? Vi finder et eller andet, se om vi har noget, der kan starte. Kanon. Det vigtigste er jo, at du skal sidde tæt på rattet. Jeg skal sidde tæt på? Simpelthen, ja. Så prøver jeg at krydse. Hvordan er? Ja, men der er næsten for stramt. Du må godt komme lidt længere frem med overkroppen. Der er ikke der med no-go i... Det er no-go, så har du ingen kontrol over det. Har du været i konkurrence også? Jeg har smagt lidt på nogle konkurrencer ind i mig. Ja, og der har du vundet de fleste af dem, eller? Ja, i hvert fald jeg er blevet to år i rigtig mange af dem. Ja. Du kan bremse ustyrligt sent i Formel 1. Specielt når du kommer ned og finder langsiden, kan du bremse meget, meget sent på andre stop. Det er carbonbremser, men de skal simpelthen hamres. Det er der, hvor du kan få en god omgangstid. Er der egentlig 6 gear i den her? For så kan jeg da lige skifte ned i 6. Man skifter op i 6, ikke? Op i 6. Ja. Jeg hørte sådan noget med på et tidspunkt, at I sving langsomt ind, hurtigt ud. Ja, men det bedste er at holde begge hænder på rattet, og så bare, for jeg kan jo godt høre dig. Ja. Okay. Så kommer der en rundkørsel her. Vil du ikke prøve at tjekke, hvordan jeg ligger i det her sving? Sådan der. Ja. Og så op i farten. Kan det fungere? Det var en rigtig god. Det var en rigtig godt sving. Her må du gerne prøve at accelerere lidt mere. Hvad siger du til sådan en gearing? Ja, det var et godt gearskift. Det drejer sig om at leve absolut hele tiden endnu, og så forvent det uventede. Forvent det uventede? Forvent det uventede, og så reagere. Har du tænkt over, hvad navn du skal hedde, når du skal til at køre i udlandet? Hvad hedder det skov, ikke på tysk, ikke? Altså, V, det er jo farve, ikke? Eller... Hvad hedder skov på engelsk? Det kan være Forest, måske? Thomas Forest? Det er måske meget fedt racernavn. Det der Christensen, det lyder heller ikke så godt. Christensen? Siger man det så? Det kunne da godt være, jeg skulle have. Nå, men det er jo... Det er sgu næsten for sent nu, ikke? Jo, det er det bedst. Altså. Nå, Christensen. Så er det race. Ja, det er dejligt. Er du klar til race på havnen? Ja. Vil du vælge bil først? Jamen nej, det stykker, det synes jeg, du skal gøre. Jamen jeg er nok tryggest faktisk ved Fiat 500. Så tager jeg Audi. Den kender jeg jo. Skal det? Jeg synes, vi skal køre mod hinanden. Altså simpelthen Mr. Forest mod Mr. Christensen. Jamen det gør vi. Skal vi køre med Audi? Det kan vi godt, men hvis jeg taber, så skal jeg have Fiat. Den aftale. Det gør vi. Reglerne er som følger. Den er os, der først når 5 omgange har vundet. Du er klar? Jeg er klar. Helt roligt. Har du trukket vejret ned i maven?
3, 2, 1, nu! Nej, ah, okay. En omgang. Ja. To. Oh. Tre. Ej, det er godt nok en let bil, jeg har her. Den ligger godt til dig. Fire. Oh. Der havde du svært ved at komme forbi mig. Du var på samme spor. Ej, hvor var det fem. Tæt. Var det ikke fem? Det var sgu fem. Det var tæt. Held og lykke i Sverige. Jamen, tak for de gode råd. Tak. Hils svigerfar. Det skal jeg gøre ved ham.